På grund af brand i et gartneri på adressen Strandholtvej i Stige i Odense N, bedes beboere gå indenfor og lukke døre og vinduer og slukke for ventilationsanlæg. Det gælder for området vest for Hammerbyden og Strandholtvej og øst for Otterupvej i Odense Nord. Og det var altså en beredskabsmeddelelse fra Fyns Politi. Nu kører vi ned mod Lingskov. Det bliver rigtig flot restaureret, det her. Rosing i baggrunden. Svendborg Sundbroen foran der. Du sidder i trafikcenteret og holder øje med, hvordan situationen udvikler sig. Er den omvendt af det der vejr? Jeg giver trafik med en kritisk opdatering fra det fynske område. Vi begynder med godt nyt fra E20 fra Nyborg mod Odense. De to store tabte net, der var tabt på motorvejen ved 48 Tilkenbyen, de er nu blevet fjernet. Blæsten giver stadigvæk lidt problemer rundt omkring, blandt andet på Storbæltsbroen og på Vejle Fjordbro. Jamen, der skal du være opmærksom på at den fragtede kørsel med benfølsomme køretøjer. Og så er der også begyndt at sne flere steder på Fyn, og også her kan blæsten genere med risiko for snefyldning. Også enkelte fynske færger er afløst. Vi begynder med Fåborg Søby og Søby Fynshavn. Der er sejladsen indstillet resten af dagen. Hvis vi også lige kigger på Bøjden Fynshavn, jamen der afløser man tur fra Fynshavn kl. 10. Og så sker også lige, at Røstenen, der sejler fra Knudbergsejlet fra Skarø her kl. 9.20, der er kommet i Svendborg kl. 10.05. Også den tur er afløst. Med det fra Henrik Jon Henriksen fra Aarhus Trafikcenter. Og i det meteorologiske center hos DMI, der sidder du, Henning Giesgaard. Godmorgen. Vores
seneste meldinger fra Svendborg lyder på, at det ikke sneer så kraftigt. Måske er det endda næsten ser det ud til holdt op med at sne. Ja, det vil jeg sige. Jeg vil håbe påstå, at der kan nok stadigvæk komme sne. Men det er jo som det her billede med sne, som ligger der fra Middelfart og så ned til Svendborg og Langeland. Det bevæger sig. Altså, bevæger sig længere mod nordøst, som formentlig nogle steder fra. Jeg tror ikke, man skal håbe på, at det helt holder op, før vi kommer ind omkring middagstid. Så ser det også ud som om, at så bliver det tør vejr i eftermiddag. Så der kommer nok flere sne til Svendborg, det vil jeg formode. Og resten af Fyn kan godt regne med, at vi bevæger sig helt stadigvæk. Ja, det er korrekt. Hvad sker der så derefter? Jamen altså, det blæser jo en del, så det sne, der falder, kan jo altså godt fyre rundt og give lidt problemer. Men i eftermiddag kommer der så snart ikke ret meget sne ned ovenfra. Men det kommer så i løbet af nattetimerne, så begynder der at komme nyt snevejr op, og det kommer så fra sydøst. Og det vil så ud på natten og i morgen en hel del sne. Og så kan vi altså godt få en op til 20 cm sne i alt, når vi nu tæller sammen i morgen aften, og det ligesom begynder at blive igen. Så jeg vil tro, at der også kommer flere sne i løbet af i morgen. Tak skal du have, Jens Giselø. Det er altså ikke helt overstået endnu. stationsanlæg. Det gælder for alle over i området vest for Hammerby og Strandholdvej og øst for Nordholdvej Åse Nord. Røgen ligger i lavt over området, og årsagen det er vejrstillvarsel for politiet i Storm. Grundet vejrsituationen, så er det sådan, at når det er meget koldt, så bliver det grønt presset hurtigt ned mod jorden. Og det giver sådan ikke til at udsende faktisk med det så begynder nu, så er vi nu ude i området vest for Hammerby og Strandholdvej og øst for Nordholdvej. Og skal man stadigvæk være indendør nu, fordi branden opstod klokken, vi fik en anmeldelse klokken 8, skal man stadig være indendør? Ja, det skal man indtil videre, og indtil vi får videre, når man åbner dørene igen, så skal man forholde sig sådan. Der er brandfolk på stedet, og de er ved at prøve at slukke branden her. Hvor længe forventer I, at det tager? Ja, vi forventer det, at vi får lagt røg til på
Nexø. Og det sagde altså vagtchefen ved Fyns politi, Erik Skov. Men foreløbig så er det altså borgere inden for området, der ligger vest for Hammerby og Strandholmvej og øst for Rådhusvej, som skal holde sig indendør, lukke vinduerne og dørene og slukke for deres eventuelle ventilationsanlæg. Den varslede snestorm er kommet til Fyn, men indtil videre er der ikke særlig meget sne, selvom Dansk Meteorologisk Institut har varslet snestorm, og Fyns politi har forhøjet beredskabet på hele Fyn i den anledning. Sydfyn skulle blive ramt først, og her står min kollega Dan Grønbæk også, som befinder sig inde i Svendborg. Og Dan, hvordan takler man foreløbig snevejret inde i Svendborg? Jamen, så der ser ud til både bilister og fodgængere og generatorer, så der takler man der er dog vel ikke meget snevejr kommet på lige nu. Det er noget af for en halv time siden, og vi har faktisk ikke set noget til de mange få siden af. Lige nu der kører trafikken fint land, og jeg står lige på Vestergade midt i Midtby. Der er lidt problemer med nogle kraftige blæstræning, men det er også hvilke store af uvejr. Men der er for meget sne ligger der, hvor generet er folk af det. Jamen altså, det ville være synd at sige, at der er nogle som helst steder sne. Der ligger stadig noget sne fra tidligere ugers snefald, som er omkring det ligger slet i drivende sidevejen. Der er ikke meget for. Og så lyder altså for min kollega Dan Grønbæk, der befandt sig i Svendborg på en mobiltelefonforbindelse, som han kunne beklage, at han kunne få adgang undervejs. Antallet af ansøgere til gymnasiet og HF kommer til at toppe i år. Det vurderer Jens Thorvald Bertelsen, der er rektor på Katedralskolen i Odense og formand for fordelingsudvalget på Fyn. Vi forventer, at ansøgerantallet til det almindelige gymnasium og det 2-årige HF topper i år med en 3450 ansøgere. For 5 år siden der var vi nede på næsten 3.000. Hvorfor er der kommet så mange flere ansøgere? Hvorfor topper det lige i år? Det er fordi, der er født flere børn simpelthen. Det kan vi se. De tal, der ligger til grund for sådan en prognose, det er simpelthen de født rundt omkring kommunerne, som man har styr på. Og de endelige ansøgningstal for de fynske gymnasier udkommer først senere i dag. Ansøgningsfristen blev nemlig udsat fra fredag kl. 12 til i dag, fordi at hjemmesiden optagelse.dk gik ned i weekenden. Lød det fra denne mandag morgens nyhedsredaktør Carsten Prins. Tak for det. Som vi lige kunne høre, dels fra meteorologen hos DMI og dels fra Dan Grønbæk, som står lige midt i Svendborg, så blæser det rigtig kraftigt. Der ligger stadigvæk et bælte af skyer hen over Vest- og Sydfyn, og det kan altså stadigvæk give sne, og dermed også give snefyning, men det skulle stille og roligt stille af om et par timer, og det er passeret. I eftermiddagen bliver det opholdsvejr, som kommer vestfra. Temperaturerne bliver omkring frysepunktet og fortsat blæsende med frisk vind til kuling fra sydøst og øst. Ved kysterne stedvis hård kuling. Fra sidst på eftermiddagen lidt aftagende vind. I aften og i nat kommer der så først tørt vejr, men derefter kommer der altså sne og snefyldning. Denne gang østfra. Temperaturen mellem 1 og 5 graders frost og frisk vind til kuling fra øst og nordøst stedvis hård kuling. Jamen, så har vi jo nået Kvickly. Jeg håber, I har haft en god tur.